essen. Ja, bitten! Ja! Dann bist du ja! Yeah! Fantastisch! Gib mal Platz! Nur wir mag ja nil. Woo! Wo denn gerade mit Bingo? Oh, Bingo! Det er altså ulækkert. Det er ikke ideelt, men det er stadig en succes. Sådan, Bingo! Sådan, Bluey. Salater. Åh, det ser godt ud. Jeg elsker pølser. Jamen tak. Mange tak skal I have. Sig mig, vil I slet ikke ruse salaten? Hurra! Bravo! Jeg er Pavlova, den berømte ballerina. Det er hende! Kvæk! Min dansepartner har forstuvet sin onkel. Han er svag. En lille frø fortalte mig, at jeg kunne finde en ny danser her. Kvæk! Du skal danse med mig i aften på det store teater. Mig? Ham? Dig. Kvæk! Det var din plan fra starten. Kvæk! Tak, søde lille frø. Kommer du? Jeg arbejdede engang sammen med den fyr. Jeg tror altså ikke, det er sådan, det fungerer. Min tur! Du kan være min hjælpersaks. Godnat, små børn. Og sov nu sødt. Ja, mor. Ho, ho, ho. Min bamsebjørn. Slip sødt, du er artig barn. Min bamsebjørn. Min bamsebjørn. Saks! Far! Saks, bed mig! Saks, hør her. Man må ikke bide andre, vel? Det er ikke sødt. Det var ikke engang et uheld. Det var med vilje og uden nogen grund. Så nu har hun fået skæld ud, Bluey. Men hun siger ikke engang undskyld. Hun er kun et år. Derfor ved hun ikke bedre endnu. Vi må lære hende det først. Hør, lad os nu lege videre, okay? Fint! Okay. Hvem vil være julemanden, Jule? Mig.
Vi må tage det i stiv arm, unger. Man kan spise en hel masse frugt. Ha, hvor skønt! Hey, fik du set mig skrue? Ja, det gjorde jeg. Hvor stort var det lige? Så stort. Jeg har mange flere mål i mig, kan du tro. Ja, det tror du. Ja, det gør jeg. Nå, men godt så. Okay, vi ses, Bluey. Kom så, lad os spille. Yeah. Vi ses, far. Wow. Hej. Klokken er 7. Du har sovet meget længe. Jeg drømte en helt vildt spændende drøm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg makker 7. Tak, 8, fordi du passer 9, os. 10. Det var så lidt. Jeg har din yndlingsmorgenmad, Bluey. Frugtsalat. Æv! Ikke mere frugt. Ristet brød, tak. Mm. Nøj, den bille ligner fuglehøm-høm. Bluey, pas på! Bluey! Bluey! Du er fanget! Hvordan har du tænkt dig at komme over floden? Det ved jeg ikke. Hvad hvis vi leger, at alle krokodillerne sover på det her sted? Du må ikke ændre reglerne, Coco. Hvorfor ikke? Fordi at det er reglerne. Se, en bus. Er du parat, Louis? Jeg er parat. Løb! Hej, Louis. Yeah! Hvor var det sejt? Jeg vil sværge på, at jeg lod statuen stå her. Men jeg fandt den derovre. Tja, du er sikkert bare ved at blive lidt skør eller sådan noget. Nå ja, helt sikkert. Hva? Hvad foregår der her? Hvor er min statue? Hør, hvordan er du kommet herud? Der er helt sikkert noget lusket på spil her. Mm-hmm. Hvad? Det er en magisk statue. Jeg vidste det. Du har solgt mig en magisk statue. Kan du så komme her? Hvor er I, I små forbryderspiger? Der er nogen, der ringer på. Goddag. Og hvad? Det var sært. Jeg troede, der var nogen, der ringede på. Lige meget. Så går jeg bare ind igen og fortsætter med mine gøremål. Goddag. Hvad? Og det er anden gang, der ikke er nogen her. Det er sandelig et meget sært sammentræf.